Hvilke fag er I bedst til? Jeg er nok bedst til idræt og matematik. Skat, du er ikke bedst til idræt. Hvad fuck snakker du om? Skat. Det er jeg sgu da. Skat. Jeg er jo armbånding lige nu. Jeg fik 7 sidste gang. Jeg fik 10. Det gjorde jeg ikke. Fik jeg 10? Ja. Fordi jeg kan fucking danse. Nej, jeg spørger det, fordi vi har Henriette. Prøv at se, hvor god jeg er til dans, derfor jeg fik 10. Du er ikke en skid for at sige det, fordi vi har Henriette, og hendes datter Laura går på skolen, og hun hader mig seriøst. Du har en bums over læben. Du har en bums over læben. Jeg har sgu da ikke en bums over læben. Det har jeg sgu da ikke. Hold dog op. Det har jeg sgu da ikke. Holder fest på fredag. Ærligt, hvem har du hørt det fra? Skriv det lige ned i chatten. Skriv det hvem i chatten. Det er Laura, der går og snakker seriøst. Hvad siger hun det til folk? Måske være en Skal jeg lige ringe til hende? Skal jeg lige ringe til hende? Ringe til hende. Nej, for vi konfronterer hende nu. Jeg fucking nej, ærligt gør det. Hallo, kammerat! Hvad laver du? Hvorfor har du sagt til alle, der er fest, din fucking nød? Hvad siger du? Ærligt. Også bare lige sige Nej, til hvorfor har du sagt, der er fest? Hvad? Det var en hemmelighed, din fucking bums. Er du mærkelig? Kan du lige fucking svine hende til? Sorry, Erik, han er... Ja, nej, han er sygt ubehagelig. Nej, jeg ved det godt. Jeg er ikke fucking ubehagelig. Du sagde selv, jeg skulle... Jeg har ikke sagt noget. Nej. Live, jeg skriver, hun har det for dig, og så undrer vi os bare lidt. Se, skat. Og undskyld på Eriks vegne. Ej, hun er en fucking sexy! Hvem har du fået det her ud af, skat? Ej, det er Magnus, der har glemt det hjemme hos mig. Magnus var hjemme hos dig? Her for et par dage siden. Hvornår? Magnus, der har glemt dit ord. Hvornår? Du sagde, du var syg. Jamen, han kom med hønsesuppe til mig. Jeg købte road, da jeg var i London med min far. Du var ikke i London med din far? Jo, jeg var. Du var i London med din sugar daddy. Ja, jeg kan stadig godt sige det med min far. Hvad synes du om hende der Regitze, der lige har startet i klassen? Ja. Skal vi lige slukke liven? Hun sætter sig sådan af mig og sådan der, hej Regitze, og jeg er sådan der, ikke være sød. Nej, præcis. Jeg kender dig. Nej, præcis. Og hun havde min. Jeg huske, den trøje på mandag. Hun kom onsdag og havde taget den samme på. Og det kan godt være, den trender på Shein, men jeg er fucking glad. Du skal ikke komme i den samme trøje. Eller